Protect your ears. If the bass is too deep, you're too weak. DJ Alligator har været en del af den danske og internationale klubscene siden kæmpehittet The Whistle Song. Han har været en del af musikbranchen siden midt-90'erne, og han har udgivet 5 albums i eget navn. You need to bring the beat back. Blow my whistle, bitch. Han har solgt mere end 6 millioner singler, og alene singlen The Whistle Song er solgt i mere end 800.000 eksemplarer. Det er aldrig kedeligt at se Alligator på scenen. Hans energi, lækre produktioner har siden 90'erne og frem til i dag gjort ham til en af de mest turnerende danske artister. Kigger vi på udlandet, har han optrådt i mere end 40 forskellige lande. DJ Alligator var på toppen af klubscenen i starten af 00'erne, og han er det stadig den dag i dag. Derfor modtager han prisen More Than 20 Years of Clubbing. Mine damer og herrer, tusind tak for den her pris. Jeg er meget, meget stolt og meget bedre. Pachavolos, de sidste ude i det danske land, fortsat god aften. One love!